Ja, her er Nikolaj og Martin Christensen. Ham er Martin Okay, Christensen. I på T. Nej, se til. Ja, det er jo. Ja, se. Ja, det er jo. Hvordan starter man rundt? Jeg kan ikke gå på T. Hvorfor har jeg kun kniv? Michael, gå lige på CT. Nå, så ligger der lige en række gevær der. Det var da Hvad sker der for det? Ja, så skal du plukke dem, inden de kommer for langt væk. Så lige har Sellervæt på. Du må ikke gå ind i den der. Nej, SV. Underscore R Sellervæt. Få SV Teach fra, tak. Ja, hvad? R Sellervæt. A-I-R. Nej, fik jeg da ikke. Jeg troede, Og hvad skal den stå på? Hvad er det her for en lorte? Og så prøv lige at Hvordan restarter man? MP restart round. Jeg troede, jeg havde slet det. Restart game. Ja, game 1. Nej. Han hvad det her for en lorte klods bag. Gør det ikke? Så prøv at restart. Så bare restart. Skal jeg lige lade op i den her? Hallo, vi smukker mig til for groft. Nej. Du skal tage den, når de lige kommer rundt der med sving. Videre. 2 meter. Ja, det der skal du nok ikke begynde på planen der. Du ikke skyde mig, Anders. Ja, jeg kan nok ikke komme til at skyde på sådan en idiot der. Nice. Skyd nu i stedet for det pis der. Hvad laver du? Han løber over. Godt fjol. Det der, du ryger ud. Rolle nu, Martin. Har sådan en gevær. Hallo, se mig. Hallo, Bull, prøv lige at se mig. Vent om. Jeg så dig godt, du har så slanget. Fuck, jeg var ret. Jeg tror heller Niels han må komme og se til. Nej, så prøv at tage en bob 2. Nej. Så kommer Niels i hvert fald aldrig nogen. Det er hvem er det for dårligt til Martin? Hvad sker der for, at jeg ikke kan ramme dig? Så får jeg dig, så kommer... Er det rigtigt, Martin? Mig er jo død. Hvad? Den kom ind bagved dig. Er det stille nu? Det skulle jeg slet ikke lige vide lige efter at skyde dig. Vi har så allerede dem til ganske spillere. Skyd ham nu, Martin! Okay, hvordan fanden vidste du, jeg kom der? Jeg så spottet der hele tiden. Kom nu og skyd dem. For helvede lortegevær. Han står og zoomer ind, lige der hvor det kommer ud. Skal vi bare skyde? Nej! Sådan, Martin! Hallo, Martin, gå lige på CT. Hvorfor skal jeg være selv så? Nej, jeg kom med dig. Nå. Så bare kig til Martin et par gange i Så skal jeg lige... Hjælp mig! rundt. Og jeg gætter på, at de lyder, det Ej, lag. fik Der er jeg det fint selv. Jeg har ikke hårdt. Så lige Jeg restarter lige. Nej, der var. Jeg skal lige prøve at stille Martin, der var. Martin, stop det restart der. Hvad er Jeg Michael? sætter bare lige round time lidt højere op, så den er en pisse lang. Jeg hælder. Hvad så med den anden? Kunne du ikke lige... Jeg tager ikke telefonen, du kan kaste heller.